er jeg på vej ind til ejendomsmægler Susanne Tidmark Nevold fra Ejendomsmægler 1, som er blevet sat til at sælge min ejendom på ordre fra advokat Vidar Claudi Nielsen og dommer Peter Schank Jonsson. De to har fået et brev af mig sammen med en courtesy notice, og fakturer har de faktisk også modtaget. Susanne her er ikke klar over, hvad der egentlig foregår. Hun er bare, som alle de andre gør, er udført en ordre. Ja, det er jo. Så det hun får, det er en lille beskrivelse af, at regeringen er ophævet, både banker og regeringen er ophævet i hele verden, via UCC filings. Så hun får en lille forklaring på, hvad UCC er for noget, Uniform Commercial Codes. Når hun får den, så vil jeg forklare hende, at den bank, hun faktisk sidder i, er underlagt Federal Reserve System, som hun også får dokumenter på fra The World Bank Group, som The Community of 300, hvor hendes bank netop også står på listen. Alle de papirer får hun faktisk. Sparebank 1. De papirer er så skrevet under af diverse folk. Her der har vi TEA-gruppen, vi har Sparebank 1, som hun er underlagt, Sparebank Vest, som der også er der. Når hun har fået en beskrivelse på det, og hun lige har fået at vide nu har, at det er lukket ned via UCC-filing, så får hun faktisk en høflig henvendelse på en courtesy notice, hvor jeg forklarer hende sort på hvidt, at det er game over nu for svindlen og bedragen. Og hvis hun ikke forstår det, så har jeg faktisk en rigtig fin beskrivelse her, som Roger Larsen har lavet, der fortæller lidt historie om netop, hvordan Federal Reserve blev kuppet i 1913. Og det er faktisk lidt historie, man burde kunne for at opretholde det her. Så jamen, vi prøver at gå over til banken. Jeg kommer til at lave et lydoptag af det, der bliver sagt derinde. Der er ikke nogen, der skal holde noget skjult her. Løgnhistorierne skal ikke være til skjult mere. Det er vigtigt, at folk nu får at vide, hvad der egentlig foregår, og hvad der skal foregå fremover. Men det er klart, at lokomotiv kører videre, fordi folk ikke forstår omfanget, hvor stor konspirationen faktisk er. At det lyder som bare en teori, og så bliver man kaldt konspirationsteoretiker. Men det er fordi, at konspirationen og løgnen er så enorm, at det virker fuldstændig uvirkeligt. Men samtidig med, så er det en stor illusion, det hele er bygget op på. Og det er det, jeg skal prøve at gå ind og forklare. Hvis hun vil lytte til mig, hvis hun ikke vil lytte til mig, bliver det her sendt rekommenderet til hende, samt e-mail også. Så. Det er Lillestrøm, det her det foregår. Og hun sidder faktisk lige henne i det lokale. Susanne Nevold, hun har fralagt sig al ansvar nu her. Hun siger bare nu her, at hun adlyder bare en ordre og har fået en opgave af den norske stat. Det hun ikke forstår, det er, at hun er personligt ansvarlig for de handlinger og action, hun gør nu her. Så hun har sådan set bare afsluttet samtalen rimelig hurtigt. Jeg har det hele optaget på en diktafon her, og det ligger jeg selvfølgelig sammen med videoen på YouTube. For det, der handler om nu, det er, at vi skal ikke bare sige, at vi adlyder bare en ordre. Jeg gør bare, som jeg har fået besked på. Nu er Susanne, hun er gjort klar over, hun er personligt ansvarlig for det, som hun gør mig til at gøre fremover mod min ejendom. Så vi kører en tur til Fedtsund politi. Tak. Nu vil jeg gå en tur ind til Fedtsund, såkaldt politi. Det vil jeg gå ind og præsentere for lige nøjagtigt i Uniform Commercial Codes, som er det allervigtigste her. Som er det internationale lovværk, som vi kører under. Og så vil jeg forklare dem, at den ejendom er min, og det er ikke banken eller ejendomsmægleren. Så der får de den her fine beskrivelse her om banker og regeringer ophævet verden over via OPBT. Via Uniform Commercial Codes. Der går jeg ind igen så.